Selvfølgelig. Altså, ja. Giv fri, mand. Tag en indvending og tryk på start. Jacks Toxic. Jamen, jeg gider søst ikke. Det der game der, det var fucking så nemt. Vi skulle bare overbevise de andre om, at de skulle stemme Lasse ud, jo. Så den fucking været nem, og så vi lavet dobbeltkill næste runde. Bum, bum. Færdig game. Det var mest free i verden. Men han kæmpede jo ikke engang for det, mand. Det kan godt være, jeg lavede en fejl, men han prøvede heller ikke at rette op på den. Eller hjælper med at rette op på den. Jeg fik bare lov til at ligge og summe der for mig selv. Det er bare sådan, når der kan blive lavet nogle fucking fede plays, som det der for eksempel. Jamen, kræver det også bare lige, at man har en, der er kompetent nok til lige at kunne fikse det. Balsam tricks. Det er sgu spændende, det her. Hvorhen? Du er spændende. Jamen, jeg tror lige, jeg vil spørge folk, før jeg lige siger, hvor det er henne. Okay. Okay. Hvem var jeg så, I kom? Jeg så et Saku, Balsam, Aya, Free og Ducky. Det der, hvor du lige har gået, Aya. Det var bare hele lobbyen. Ej, det var sådan halvdelen. Hvad? I gik sammen, gør I ikke? Hvem? Free og Balsam. Vi gik i hvert fald samme vej ud til venstre, og så løb han over mod Electric, og løb op. Det skulle jeg bare have. Ej. det var da Trix og Balsam, der løb ind i Electric. Ja, okay. Ducky, jeg er inde i Electric lige nu. Det er jeg glad for, du er. Ducky? Lige nu, der går jeg forbi hjertet. Ja, du har lige lanceret den der shields, ikke? Jo. Den sidste, jeg så komme... Okay, ledet ligger i navigation. Ja. Den sidste, jeg så komme derfra, det var Aya. Hvorfra? Fra navigation. Hvad fuck er det? Helt over i højre side. Det er helt over i højre side. Den sidste, jeg så løb ind i navigation, det var Lasse, men jeg så ikke, han kom ud igen. Altså, jeg så ham der har lige der mærke i blind? Tricks. Jamen, jeg var løbet nedad, jo. Jeg så ikke, hvor den der det der computerrum er. Og så så jeg to, der løb sammen, og så troede det var måske var nogen, der ville dræbe mig, så jeg løb væk og ville løbe op igennem, hvor jeg kom fra. Og så blev det rapporteret igen. Okay, Aya, jeg har et meget vigtigt spørgsmål, ikke? Ja. Da du løber nedad, ikke? Ja. Første gang, du løber nedad, ser du så Lasse løbe opad? Eller ser du Lasse på vejen? Nej, jeg ser ham, der hedder Trixie. Trix. Lasse, hvor blev du så? Han Trix. Der så jeg ham, så løb jeg ned, og så så jeg to, der løb sammen. Det er fint nok. Lasse, hvor blev du så? Lasse, er det dig? Ej, ja. Lasse, hvor blev du af? Lasse, er det dig? Det var Lasse. Ud med Lasse. Ole, lad mig fucking forklare, mand. Nej, du sidder bare som en vestet tid, men det gider jeg ikke. Ud med dig. Jeg skulle lege, der sidder fucking snakker nu, så jeg ikke kan forklare, nu tiden løber ud, og nu jeg skal pisse fucking meget. Jeg sidder i hug på min stol. Jeg synes, Lasse, han går i forsvarsposition. Det er mærkeligt. I waflede jo så ikke for at fucking forklare, mand. Du er mennesker, kan ikke snakke. Hvem er det, der kan lukke dørene? Imposteren. Hvorfor lukker dørene? Jeg har lige været sammen med James, og så var det Trix, vi mødte. Har du noget at sige? Ja, jeg var i gang med den der opgave i Storage, hvor man skal refill de der ting. Hvor jeg så er på vej op for at refill den først. Og så går jeg så ind i et eller andet rum, og så lukker dørene. Og så den sidste person, jeg ser inden dørene lukker, det er Pink. Ja, jeg kunne ikke komme ud af døren, så var det. Men du jeg har lige lavet James. Jeg var altså, ikke alene. Hva? Jeg har lige lavet James være med dig, Blå. Pas, ham så jeg ikke. Jeg så den grønne stå foran dør, så lukkede den ind til det der rum, hvor man fik sig det der lys. Det lå i admin. Ja, der så jeg grøn stå ude på den anden side, og lige pludselig lukkede døren, så alle var lukket inden. Jeg ved ikke, om det må putte mig, der fuldstændig. Hvor har folk været i runden? Altså, jeg har lavet opgaven, hvor man skal refill. Jeg har været fanget. Jeg var på vej hen til Midbay for at lave scan for KVTV. Okay. Navigation og mødt balser på shields. Hvem er dig, Jax? Ja, det kan godt lyde rigtig dumt, vi gør. Jeg er literally clueless og fucking glemt, hvad jeg lavede, men jeg tror, jeg har været over ved navigation af og lavet task derovre. Jeg ved godt, det lyder fucking... Nej, hvad nu hedder det? Jeg er i midten, og jeg er på vej over... Nej, jeg står i midtbæn lige nu. Det er det, jeg gør. Jeg står i midtbæn, jeg ved, om det skal noget. Og jeg er over ved navigation. Jeg skipper på den her. Der er simpelthen men jeg er stadig sås på, at det er Trix og Balsam. Ja, Trix har... Fordi de løb sammen ind i Electric, dengang der lige var blevet lavet kill i første runde. Jeg tror altså, det er ham, Free. Ja, jamen, hvis Trix han var i gang med den der task, han løb tilbage med James igen. Jamen, jeg kiggede lige i øjnene på Trix og Balsam. Og Trix havde også rimet ude ved at sige, at det var mig, uden jeg havde overhovedet gjort noget. Kan du godt blive der Among Us på din YouTube-kanal, for gerne have det? New. Jeg skal også få en færdig med tasks.
syg. Er jeg klar nu? Føler der lige burde være dræbt en. Det er der ikke, eller hvad? Der er blå og lyseblå var lige sådan en anden. Blå, lyseblå. Ja. Kan jeg ikke svare, kom du fra? Jeg kom ned fra Ned fra communications er jeg op. Men han dækker ved shields. Jeg mødte Axe. Hvor er shields han sagde? Det ligger nede i bunden i højre hjørne. Mig og Sarko, vi splittede i bunden, helt i bunden i midten. Der splittede vi, og så gik han op mod admin A. Det var dengang, der skulle det der oxygen, der gik. Så gik jeg op og fikset oxygen, og så tror jeg, Sarko han løb ind i admin derefter. Men jeg siger bare, jeg er stadig så også på Trix og på Trix faktisk. Dog, kan du voyage for Trix? Eller du gik den med ham i noget tid, så jeg. Ja, det var lige oppe for admin, så kan vi TV, tror jeg. Og så splitter vi. Altså, jeg gik ned og lavede den sidste generator refill her. Så gik jeg derfra op i electric, gik over til venstre for at lave strøm, hvor jeg så var på vej hen til et rum ud til venstre. Jeg er meget på en rundt. Reaktoren, ikke? Jeg forstår slet ikke, jeg nåede så meget. Jeg har kun været skrevet en kode. Jeg forstår det heller ikke, når jeg har skrevet en kode. Hvordan kan du hele tiden saboteret lort af nogen? Jeg synes også, det er rigtig meget. Altså, jeg ved ikke, hvordan man laver fikset de her saboterede ting, så... Er vi sikre på, at vi har fået den rigtige ud, da vi stemte ud? Det tror jeg. Jeg tror stadig, det er Trix. Jeg er så også på Trix og Balser, og nu vil jeg sige, at... Jeg synes, Trix har haft ret meget mulighed for at dræbe mig, hvor det ikke rigtig er sket. Det kan være, fordi der er alle, meget alt muligt. Altså, jeg løb efter Sarko legit hele gamet, for ligesom, fordi jeg var færdig. Er der nogen, der ikke er færdig med sin task, eller? Jeg har været en. Jeg mangler en, tror jeg. Jeg mangler ikke særlig mange, tror jeg. Jeg mangler en. Jeg tror, det er Trix. Men Jakob, du løb over fra højre side med Sarko. Jeg har været færdig med min task de sidste 2 minutter, tror jeg. Men du løb rundt med ham, og nu er han død. Ja, jeg løber med Sarko næsten hele gamet, hvorefter at oxygen den bliver kaldt ud, og så er vi nødt til at, så splitter vi op nede under admin. Så muligt, at du bliver den 3 gange i træk, men kan I ikke, hvis du er. Okay, grøn han har den her, det må den have. Der er en, der får meget svært ved at... Vi bliver eller låst, Maja Blå, vi bliver låst inden. Hvor er folk? Ja, yeah, det er et godt spørgsmål. Maja Blå, bliv låst inden, du går lige fra os, mand. Dude. Jeg kan godt bruge, hvordan man kan lave det der kort. Dude, du bliver låst inden. Lyder at få noget nede i venstre hjørne. Og der efterlod jeg Doggy i hvert fald, fordi vi blev låst ud hver på sin side. Jeg prøvede at løbe over til det der venstre. Ja, jeg kigger mod, så kan vi... Og så løb jeg tilbage. Jeg har været fuldstændig, altså sådan helt alene, helt op i tom. Fordi jeg har min sidste op i cafeteria. Hvor er det lige at fundet hen? Nede i venstre hjørne. Altså jeg så, og jeg ved det ikke, men da jeg løb, fordi jeg ikke kunne komme igennem den der lukkede dør, så løb jeg over mod den der røde flaske. Og så løb Free forbi mig mod venstre hjørne, og der løb jeg opad, og så blev det lige fundet lige bagefter. Så kan det ikke være, fordi han selv har rapporteret? Jo, men det kan også være. Dog, jeg har vundet den her true. Altså hvis Free ikke call den der, vi legit lige blev løst i det samme rum. Jamen da dørene lukkede, der var Doggy og jeg på hver. Ja, det ved jeg godt, Det ved jeg godt, han, Jackson stod nede ved døren, der hen mod Camps, nej ikke Camps, hvad hedder det? Jeg så bare... Electric, og så gik jeg på vej mod security igen, fordi jeg så, jeg havde en sidste. Så har du vel også set mig løbe op. Han har lige sagt, han går op om security. Det gjorde jeg nok, jeg så i hvert fald Orange lige sådan, han på vej op. Grøn. Jamen jeg så dig godt løbe ud. Ja. Yeah. Men du kom jo også derfra, kan man sige. Døren var jo lukket, jeg var ikke den har jo været åben. Også. Den var ikke åben, da jeg kom derned, derfor jeg løb tilbage. Ja. Jeg ved sgu ikke, om det kan være. Altså, jeg tror lidt, det er bare... Det er jo bare, hvor meget de har spillet, ligesom i Fasmo. Det fordi tror jeg ikke. Balser, han er, siger, han er helt clueless oppe i toppen, og Aya, hun er også lidt... Hun ved ret meget. Jeg er i hvert fald ikke clueless. Nej. Jeg tror, det er Free, uden at vide det. Har du ikke gang i træk? Ja. Jeg skipper på den her i hvert fald. Jeg ved ikke, hvem det er ellers er. Hvad? Ej, folk er clueless, chat. Altså, kan I ikke godt se, hvor dårlig Free han er? Please.
Jeg gider ikke spille Among Us mere, chat. Ellers skal vi have nyt hold. Aya er den eneste, der har fucking grund til at så være clueless, fordi hun har ikke spillet spillet før. True James. Dokken? Ja? Det er dig. Hvorfor? Hvorfor er det ham? Ja, er det hvad? Hvad? Er det jer begge? Nej, det er i hvert fald ikke mig. Det kan ikke være os begge, der er kun én tilbage, er det ikke? Hvordan ved man det? Fordi så var, havde de vundet. Nå. De? Så ja, fordi... ikke mig. Nej. Vi spiller med to imposter, sagde jeg. Nå. Jeg ved det ikke. Altså, det er lidt fra sidste runde, Balser siger, at han bare var clueless op i toppen, så han bare ved livet. Eller han havde nok, eller han var på side af livet. Det er sådan lidt det eneste, jeg kan få ud af det der. Eller dig, fordi du siger, at du var der ved døren, lukket døren. Ja, eller nej, det var jo så ikke, der livet blev fundet. Der så grøn mig løb forbi ham op. Altså, hvad tænker jeg? Du så ikke så meget, du så ikke så meget sidste runde, Balser. Nej, jeg har jo ingenting set, så det er sådan rimelig svært at sige noget. Jeg ved ikke, hvad vi har lavet. Ej, det er altså jer to, tror jeg. Hvorfor sidder jeg og snakker sådan om I bedste venner? Altså, jeg tror lidt, det er dig, jeg er fundet. Fordi du er lige pludselig big smart her. Det er begge to! Nej, det kan ikke være to, der... Nej, der kan kun være én imposter i live. Og det kan ikke være os begge to. Hvor er det blokke, fordi han blev ved med at være sådan... der er bare så han er blokke. Fuck ja, yeah, man. Det er i hvert fald ikke mig. Er du nu sikker? Jeg lyver ikke. Det tror jeg ikke. Det mener jeg, synes, det er det dummeste lort, jeg har været vidne til hele dagen. Det er sgu godt spillet, Dougie. Altså, free, igen, du giver den fuldstændig væk. Du ser her, vi mig og Dougie bliver løst ind. Du, vi bliver løst ind i samme rum, og jeg er død. Nej, vi var på hver sin side, jeg kom om på den anden side af døren. Er vi enige om dig, mig og Dougie, vi løber sammen? Ja. Ja, når mig og Dougie bliver løst ind, og du er på den anden side af væggen, og jeg er død bagefter. Hvad tror du så, der sker? Det kan lige så godt være tre andre, fordi... Nej, fordi vi var det eneste i det rum. Ja, men Orange var også oppe i toppen, hvis man bare går lidt op. Der var han, og Aya har været der, så det kan være to andre også. Altså, I kunne have været tre om det. Hvad så kunne det have sagt, at jeg ikke var op i security, før han var der, jeg sad bare i venten og ventede. Det var det mest clueless i verden, det der. Og hvordan blev du smidt ud også? Jeg ved det ikke. Du skal defende dig selv, altså. Så det gider synes, det ikke spiller Among Us, hvis folk ikke fatter åben munden, og så altså, prøv det. Nej, hallo, jeg vil gerne prøve den der dræbe. Altså, jeg... Men som sagt, jeg havde fint med overtaget folk. Dougie, jeg vil gerne undskylde for min imposter, Jonas, der. Det er fint, ikke? Ej, det er ikke din skyld, det var mig. Jeg var lige forvirret, sådan, hvem der var hvem, om hvem der var, der snakkede her, der var min venimposter. Ja, så jeg siger bare, jeg holder bare kæft. Venimposter. Men altså, jeg nåede faktisk de der ting. Jeg mangler kun lige den der O2-filter, halløj. Og så var jeg færdig med mine tasks. Okay. Men det var nok folk godt nok lang tid til at klare tasks. Jeg var færdig i sådan 4 minutter. Ja, det var jeg også. Fuck, jeg sad bare trollet med de der døre. Er der ikke andre baner? Ej, der er der trollet, Lasse. Jeg sad bare hver gang, jeg kunne så trykker på et eller andet. Er der ikke andre baner? Jo. Ja, jo. Så skal vi starte forfra, tror jeg. Hvis du ikke synes, niveauet er højt nok, så må du smide nogen ud. Så kører en mere, og hvis det er helt fuld PP igen, så laver jeg så helt ny lobby, for så skider jeg ikke.